Er du under 18 år, og er der noget i din hverdag, der gør, at du har det dårligt? Er du ked af det, eller bange det meste af tiden? Så kan du få hjælp. Det kan være, hvis de voksne drikker for meget alkohol, eller måske du selv eller nogen tæt på dig bliver slået. Måske er der en dårlig stemning derhjemme. Det kan også være noget helt andet, som gør, at du ikke har det så godt. Hvis ikke du føler, at du kan få hjælp fra de voksne tæt på dig, er der nogle voksne i din kommune, der arbejder med at hjælpe børn og unge, der har det svært. Voksne, der vil lytte til dig, som du kan ringe eller skrive til, hvis du har brug for det. I Ærø Kommune er der børne- og ungerådgivere og andre medarbejdere, som gerne vil lytte til dig. De arbejder her fra Rådhuset i Ærøskøbing, men du kan også mødes med dem f.eks. på din skole eller derhjemme. Det kan måske føles underligt at spørge en voksen om hjælp, man ikke kender endnu. Men vores medarbejdere er her netop for at hjælpe børn og unge, som har det svært. Du kan ringe eller skrive til dem og finde deres kontaktoplysninger her på siden. Måske ringer du uden for vores åbningstider og har så meget brug for hjælp, at det ikke kan vente til i morgen. Så kan du ringe til politiet på 114, så kontakter de vores døgnvagt. Når du så har skrevet med en børne- og ungerådgiver eller talt med vedkommende i telefonen, så får du måske at vide, at de skal bruge mere information, for at de kan finde ud af, hvordan de helt præcis kan hjælpe dig. Men hvad sker der egentlig i sådan en proces? Her på siden kan du finde mere information om, hvad der sker, når du har ringet og kommet i kontakt med en børne- og ungerådgiver. Du kan også finde videoer med Inge fra DR Ultra, hvor hun fortæller om, hvordan man er til møde på kommunen, og der kan du også finde ordforklaringer med mere. Og husk, alle børn og unge har rettigheder. Og du har ret til hjælp, hvis du har brug for det.